Hej så, og velkommen til Sonic Test. Mit navn er Kasper, og jeg skal lige lave en lille gennemgang af det her Action Cam Movie Creator, der følger med til Sony's AS20. Det er et Action Cam, som jeg har valgt at teste lidt i skoven. Jeg har ikke selv redigeret den her software før, så det er faktisk nyt for mig, men jeg vil gennemgå det og så se, hvor let det er at bruge lige ud af boksen, øh, om jeg ikke skal sætte ting i for mange ting. Det her det er det første billede, jeg får, efter jeg har hentet softwaren og installeret det, og når så åbner det, så kommer det her frem. Det, jeg kan se hernede, det er, at der er nogle forskellige link til nogle Facebook-profiler, og når Instagram, og noget YouTube. Øhm, jeg tror, det er en lille gennemgang af deres, deres egen gennemgang, man lige kan trykke på her, og så kan man se en gennemgang af det. Heroppe er kameraindstillinger, det er, hvis du har sat den til dit kamera. Øhm, så kan du gå ind i værktøjet til netværksindstillinger, så kan du indstille kameraet igennem den her. Jeg har lavet nogle film, jeg har lavet nogle små klip, som jeg har liggende, og jeg vil jo ikke lave en film. Her kan jeg se, at jeg har to valgmuligheder. Den ene, det er her, hvor man kan lave multiview med ruter og hastighed. Nok ikke noget, jeg har brug for, hvad hedder det. Men herover der kan du film, der kombinerer med flere videoer, og det er jo nok den, jeg vil gøre. Men jeg vil lige gå ind og se det her, hvad det er for noget først. Vi trykker på den. Her har vi så en masse nye indstillinger. Mapper, det er jo nok her, hvor du vælger, hvor filmen de er, de små film. Øhm, det er også her, hvor man skal tilføje. Nå, luk programmet. Nå, så kommer det frem. Den skulle lige tænke over, hvor jeg havde alle mine ting henne. Jeg vil jo gå ud og se, om jeg kan få fat det ud på mit skrivebord. Øhm jeg synes ikke, at programmet svarer så hurtigt, som jeg gerne vil have den til. Jeg trykker lige på mapper igen her, og lukker nogle af dem her ned. Øhm på skrivebordet, der har jeg en, der hedder Rå. Det er faktisk der, jeg har de der to film, som jeg nu har lavet et lille mix af, så vi kan se nede i video på Silvan jeg siger så, at jeg vil gerne vil vælge de to der, og trykker næste. Herover kan man se, i hvad for forløb man er. Der er valgt filmtype, så skal man tilføje indhold, og det, det vil vi nu. Bagefter så skal vi redigere. Jeg vælger så de to der, giver at man skal hive dem herover i. Tilføj et indhold, så trykker jeg næste. Og så klakker jeg den lige til redigering. Så har jeg mine to videoer her, hvorfra jeg så kan spole frem i dem. Det er så den ene, jeg vil jo så have den anden også, og så kan man lave noget transition, man kan lave noget overgang, nogle forskellige overgang heroppe. Jeg tror, man hiver dem ned eller et eller andet, det ved jeg ikke lige, hvad man gør. Lad os lige prøve at afspille her. Jeg ved ikke lige, hvor det overgang, det skulle være henne. Men, øhm, Så kan man beskære videoen. Det er selve videoen, det nede, Man kan beskære den. Hvor kort man skal have den. Mm. Vi prøver lige at trykke næste, for at se, hvad der sker her. Nå, så, så er vi faktisk færdige her. Det her, man kan gemme videoen. Jeg tænker lidt, hvor er, min anden video, hvor, hvor er, det andet videoklip henne? Øh, man kan lukke den her ned. Beskær. Hastighed. Gentag. Der er forskellige ting her. Jeg tænker på, hvor har jeg min anden... Det er jo derfor, det er godt nok lige at gå, gå, igennem, men her kan man synk synkronisere sin af flere videoer. Det vil sige, så kommer man, at man ser flere videoer optaget på samme tid for at synkronisere afspilningen, Så kommer de til at passe over hinanden. Ja. Det jeg lige tænker lidt, det er det er mit layout. Så kan man anerkende sig. Det er jo så... Jeg vil fortælle, hvorfor kamera jeg har brugt. Det er jo så den her. Jeg lige. Nå, så kan man vise. Den kan man så lægge ind i sin video at man har brugt det her kamera her. Så kommer den ind som den første, at den har brugt det kamera der. Man kan tilføje effekter hernede. Jeg ved ikke, hvad der er for effekter, men man har i hvert fald mulighed for at gøre det. Men det er jo sådan noget, man skal sidde og rode med, når man nu sidder med det. se, nu har jeg en lille camu og Det er fordi, nu kører de begge to oven i den de to, de to videoer, jeg nu har lavet. Her kan man sætte, sætte, hastigheden op på den video her, man kan smide den ud. Man kan, ja, man kan sige, hvordan den skal fade ind i en anden. Så en masse ting, jeg der er der at lave. Det er jo lidt, i forhold til det, jeg sidder med øhm, Adobe, som jeg sidder med til daglig og bruger, der er det her en lidt mere brugervenlig og skrabet version. Øh, når man lige først sætter det ind i det, så vil jeg skyde på, at det er mere brugervenligt. Øh, og det, at det står på dansk, det gør, at de, at de fleste kan bedre finde ud af det. Når jeg nu er færdig med at redigere, lagt alle videoer sammen, jeg nu vil have redigeret ind, så trykker jeg næste. Her har jeg så ikke så mange valgmuligheder her, men, øh, jeg kan vælge 1080, det er fuld HD, det kan jeg vælge i øh, 50 og 60p med 25 mpps. Det er jo selve kvaliteten. Det er jo nok den højeste kvalitet, du kan få. Så kan du får halv, halv, så godt. Det er jo så 60, eller 30p, det er 30 frames. Og du kan få her længere ned endnu, så er det, en, så er det kun i 720, så er det kun halv fuld HD, skal man sige. Øhm, det er det, der er at gøre. Så trykker du så gem, og så vil den stå og konvertere den om, eller lave den, lave den fin og færdig. Og så efter det, så tror jeg, at der er muligt trykker lige gennem her. Det kan tage nogen tid, står der nu her. Så begynder den så at gemme den her video her. Og så bagefter så, er der jo mulighed for, at man kan uploade den til der, hvor man gerne vil have den op. Det var en lille gennemgang af deres Action Cam Movie Creator som følger med, og det er helt gratis, så, så du skal ikke ud og bruge flere penge på det. Jeg håber, at I fik noget af den her lille gennemgang, selvom der var ikke bare så meget at vise af deres software, men der var der lidt. Vi ses ind på siden. Hej hej.